Det er ikke godt at vide. Jeg er Susis fyr. Det er du. Ja. Det er mig, der sagde det. I er ikke meget for alle der fyre. Nej, men jeg er slet ikke. Hvis ikke du dokumenterer et tilhørsforhold til Christianshavns skole og så videre. Jo, det har jeg egentlig. Jeg har været derude og hente hende mange gange. Hvor kan du se nogle eksamenspapirer? Ja, men dem har jeg sørger med ikke. Ej, så går den altså ikke her. Det har jeg aldrig fået. Så tager vi den anden side. Der sidder der også, jeg tror, det er en parallelklasse. Ja, det er væk. Det er væk. Det er ikke engang løgn. Det kommer aldrig igen. Nej, det ved man ikke. Det ved vi ikke. Nej, men det kommer ikke igen. Så skal vi jo på besøg et eller andet sted. Hvem er du? Jeg hedder Frank. Jeg er Susis ven. Aha. Sammenlever. På 30 år, ikke? Hvad? På 30 år. Ja, 69. Ja, det er meget tæt på. I morgen. Ja. Ja, så har vi forlovet siden 69. Så I har været på 30 ja. År. Ja, det er ikke engang. Ja, det var 1900. Så det er mange år. Men jeg har været ude på Christianshavns skole og hentet hende og sådan noget der. Så. Også med, da I fik afgangsbeviset inde i gymnastiksalen. Der var jeg også inde og kigge. Det, jo, det var meget sjovt. Er det fru Svane, hun hed en af dem? Ja, ja. Der sidder de alle sammen på skolen der. Du må godt sige noget. Jeg vil gerne bytte. Og så sagde min skole, hvad har du at bytte med? Så sagde jeg, jeg har et rock. Og så fik jeg